Hej Big Band. Hej Sangane Big Band. Velkommen til virtuel Big Band prøve nummer. Jeg ved snart ikke mere, hvad nummer det er. Vi har gjort det længe efterhånden. Vi har et par punkter i dag, som er ret vigtige, og som er begge to rigtig positive. Og vi lægger ud med, at Rolf lige nævner to ord om den berømte Rolf Tofte Lykkes musikbrevkasse. Værsgo, Rolf. Jamen, jeg vil bare sige tak for nogle gode spørgsmål. Som I kan se, så har der været både store og lidt mindre spørgsmål, og jeg har forsøgt at give mit input. Og endnu vigtigere, så er der nogle af jer, der begynder at blande jer i diskussionen. Jeg synes, det kunne være fint, hvis vi kunne sådan udveksle lidt frem og tilbage. Det behøver ikke at være spørgsmål til mig, og så svarer jeg, og så er den slut. Vi kan godt snakke lidt frem og tilbage, men rigtig gode spørgsmål, og fyre endelig løs. Flere af dem. Ja, og det kan jeg kun tilslutte mig, og jeg har faktisk selv lært noget af nogle af svarene, så det var rigtig, rigtig godt. Den anden ting, det handler om vores Big Band-prøver. Fordi her efter påske er der blevet lukket op for, at vi kan øve i teltene ude på parkeringspladsen. Og jeg ved, at nu sidder samtlige trompetister og tænker, at man kan sgu da ikke spille i skuld. Og svaret er, nej, det kommer da til at lyde dårligt. Men når man skal vælge mellem at spille noget, der lyder dårligt, eller slet ikke spille, så vil jeg da klar for at strække det første. Og rent praktisk foregår det på den måde, at mandag, der skal I lige kigge på langtidsvejrudsigten, hvis I ser nyheder eller ser fjernsyn i det hele taget. Lige tjek, hvordan det ser ud om torsdagen, og hvis det ser nogenlunde ud, så sæt et hak i kalenderen. Onsdag aften, når jeg har set 18.30 TV-avisen og vores vejr, så beslutter jeg og Rolf, om vi skal gennemføre. Og så, hvis vejret er nogenlunde, så gennemfører vi prøven. Og hvad vil nogenlunde sige, Rolf? Hvad vil det sige egentlig, at der er nogenlunde vejr? Ja, jeg tror mest, det handler om temperatur og vind. Hvis det blæser af helvede til og er 2 grader varmt, så kan det godt være, at vi ikke gennemfører. Men hvis det er sådan nogenlunde hederligt vejr, så er der altså dækket over, der er både tag på, og der er vel også vægge på nogle af siderne. Der er vægge på 3 sider, så der er læ nogenlunde. Så vi kan godt gennemføre, selvom det måske er bare sådan hederligt vejr. Så beder vi om at tage godt med tøj på, og så kan det godt være, at prøven ikke bliver 2 timer, men lidt kortere. Fordi vi synes, det er vigtigt, at vi får mødt hinanden igen og spillet lidt sammen, selvom det måske ikke bliver en fuldlængde Big Band-prøve. Og så er der selvfølgelig nogen, der siger, jamen, det larmer jo helt vildt meget. Hvad med naboerne? Og der har jeg jo heldigvis, det har vi jo folk til, fordi Mogens Herken har lovet, at hvis der kommer naboklager, så taler han med dem. Så vi skal bare spille, og hvis der kommer nogle klager, så siger vi, det må I tage med samlingsbetøren, det der. Så det er jo super godt. Så hold øje med vejret, og i øvrigt også hold øje med lektio, fordi fra nu af, så kan I regne med det, der står i lektio. Der har jo faktisk stået Big Band-prøver hele foråret, og det har jo været lodret løgn. Men fra nu af er det sådan, at hvis vi gennemfører, så står der Big Band-prøve, og hvis vi ikke gennemfører, så bliver den aflyst. Og det er så onsdag aften, den bliver aflyst i givet fald. Men hold også øje med Facebook onsdag aften, for der melder vi ud, når vi har set en vejrudsigt. Yes, prøven gennemføres. Præcis. Så det var så nogenlunde, hvad vi havde til jer i dag. Vi glæder os helt vildt meget til at komme i gang, og vi håber selvfølgelig at krydse fingre og arme og ben og alt, hvad vi har, for at vejret bare bliver fantastisk. Så der er forhåbentlig ikke så lang tid, til vi ses IRL. Det bliver godt. Ja, det var alt for i dag. Farvel, band. Hej, hej.